Anders. Anders er på Roskilde Festival. Anders har ikke helt styr på det der med at sortere sit affald. Heldigvis står Camp Kommunen klar til at hjælpe Anders. Det her er Brian og Kenneth fra Camp Kommunen. De er kommet for at hjælpe Anders. Pant skal i pant, så det kan genanvendes. Småt skrald skal i småt skrald. Det er god stil. Stort affald skal i de dertil hørende store containere og affaldsbiler. Dette gælder blandt andet festivalstole. Det er god stil. Når festivalen er slut, husk da at give det videre, som andre kan blive glade for. For eksempel din sovepose. Camp Kommunen hjælper dig med recycling, upcycling og den gode festivaloplevelse. Besøg os Clean Out Loud. Vi ses på Roskilde Festival 2017.